Denne novelle, der hedder Markus, er skrevet af Simon Fuglund og er en del af novellesamlingen Mælk, der er skrevet i 1997. I novellen bliver vi præsenteret for de to hovedpersoner, Jes og Maria. Ellers bliver vi også præsenteret for Markus. Han er dog ikke fysisk til stede, men han er talt om. Vi møder også Anders, der er deres nabo, en ældre dame i vinduet og en ung dame i vinduet, som Jes han ser, at han får arbejde. To unge piger i caféen og tjeneren. De to hovedpersoner, Jes og Maria, vil gå ud fra at bo sammen i en lejlighed. Vi vil gå ud fra, at det er en lejlighed, da Jes han kommer hjem fra arbejde og går op og træder ind i en opgang til at starte med. Vi går også ud fra, at de er i et forhold sammen, siden de sover i samme seng, og da Jes kommer tilbage fra arbejde, så vil de have sex. Konflikten i novellen er, at Jes vågner ved at vi starter lige forfra. Konflikten i novellen er, Jes og Maria ligger og sover, og så Jes han vågner ved at Maria taler søvn, og så overhører han så, at hun i mumle får sagt navnet Markus, hvilket gør ham jaloux. Novellen den starter, som man kalder en medias res. Det kan ses i starten, hvor der står, at Jes vågner ved at Maria taler i søvn. Den starter bare med det samme, hvor man egentlig også bliver præsenteret for begge karakterer med det samme, men kun ved navnsnævning og ikke udseende. Det er lidt, novellen er delt op i 4 afsnit. Starter ved lejligheden, kontoret, caféen og så opgang/lejlighed. Man kan så også sige, at både startscenen og slutscenen er i lejligheden. Det har set eventyr element ved at sætte hjem i det hjem. Novellen er kronologisk, det vil sige, at der er ikke nogen flashbacks, og så foregår den over en dags tid. Så den springer ikke sådan rigtig meget i tiden. Der bliver for eksempel sagt hernede, at Jes bliver siddende i en time, så han er iskold og kryber tilbage i sengen. Så der bliver også forklaret noget om tiden. Fortælleren i novellen er en tredjepersons fortæller. Den er godt nok personbundet til Jes. Det kan ses ved, at man følger ham på arbejde. Står her næste morgen, står han op før Maria og går på arbejde, og så følger man ellers hans arbejdsdag, det han tilbringer tiden på kontoret, og man ved egentlig ikke, hvad det er, Maria hun laver i den her tid. Novellen den er objektiv, men den er også selektiv. Der er nogle bestemte ting, der bliver lagt vægt på. For eksempel, nu skal jeg finde det, bliver der sagt, efter at Maria har sagt Markus, så går Jes ind og sætter sig. Han går ind i stuen og sætter sig i den grønne stol. Og det vil jeg også komme lidt mere ind på, når jeg snakker om symbolik, hvorfor det skal være en grøn stol. Og når han kommer tilbage fra arbejde ind til lejligheden, så bliver der også lagt vægt på, at Jes han lægger mærke til, at hun har en ny bluse på. Den er lidt for kort, og han kan se en fli af hendes mave, som om at det er ikke noget, hun normalt har på, og dermed er det selektivt, men objektivt. Fortælleform og sproget er det med korte sætninger, det er simpelt, det er meget minimalistisk, hvilket også er karakteristisk for 90'er noveller, og også for de andre tekster, blandt andet Sommer og Borgerlig plus Mørke, vi har læst. Ja, yes. Ja, det er karakteristisk for Simon Fuglund. Den har en smule dialog, men det er ikke særlig meget. Det meste det kommer her tilbage i lejligheden, at det er korte sætninger. Har du haft en god dag? Jo tak. Vil du have kaffe? Ja, hvorfor ikke? Det er korte svar, det hele, og er meget hverdagsagtigt. Til symbolikken i novellen. Så vil jeg vende tilbage til den grønne stol.
Grøn er jalousins farve, hvilket passer til, at det er den, som Jes han sætter sig i. Og det var her. Efter at han sætter sig i den grønne stol. Og så bagefter begynder han at kigge i hendes taske. Maries taske står på bordet, han åbner den og lemper forsigtigt indhold ud. Og så kigger alle hendes ting igennem. Men han sætter sig også tilbage i den grønne stol. Som om at han stadig ikke helt stoler på hende. Selvom han ikke har fundet nogen beviser for, at hun skulle have en flere, hvad det nu er, man skulle tro. Han troede. Jes er også et navn, der ligger tæt på navnet Jesus. Og der er en fortælling, en legende, der siger, at Jesus og Maria Magdalene, det er jo Maria. Ja. Nå, men legenden går altså ud på, at Jesus og Maria Magdalene, de havde et forhold. Nå, men der er også en grund til, at Markus hedder Markus. Det er, fordi der er en legende, der fortæller, at Maria Magdalene var midlertidigt gift med evangelisten Markus, Johannes Markus. Så det kunne også være, at hun rent faktisk havde et forhold, en affære med en, der hed Markus. Noget andet kunne også være, at der var sådan en anden legende, der siger, at evangelisten Markus havde jeg starter lige forfra, at evangelisten Markus' mor hed Maria. Så vi har også en teori om, at Maria skulle have haft et barn, som hun kaldte Markus. Ja. Noget, der også kunne tyde på, at Jes skulle være symbolik på Jesus, er, at han taler tit om lyset og det at blive blændet. Det siges blandt andet på linje. Det skal jeg lige finde her, linje 21. Jes blændes i kort øjeblik, da hun åbner vinduet og læner sig ud. Og det taler han her om. Den unge kvinde, mener jeg nok. Ja, det nævnes også i 26. Det er tidligere om foråret, lyset er skarpt, men har ingen varme med sig. Og andre steder. Blandt andet også her lidt senere. Han bliver stående til han følelsesløs, helt overvældet af lyset og går så videre. Ja. Ja, så vil vi komme ind på miljøet, og det er et meget genkendeligt hverdagsmiljø, som et stort miljø med lejligheden og kontoret, der er tæt på andre bygninger, og så er der caféen, og der er mange sådan, mennesker i bybilledet. Ja. Og så en personkarakteristik af Maria og Jes. Det er meget flade personer, hvilket er meget karakteristisk for 90'er-litteraturen. Ja. Maria virker som et meget normalt menneske. Ja, hun er beskrevet sådan meget almindeligt. Og ja, der er blandt andet, hvor hun ligger og sover, hvor hun holder om puden, og hendes sorte hår er filtreret, og det er spredt ud over det hvide betræk. Og det er også da Jes kommer hjem fra arbejde og caféen, der lægger han mærke til, at hun har skiftet til en bluse, hun kan se noget af hendes mave. Og han bemærker det, fordi det måske er meget anderledes i forhold til, hvad hun plejer at gå med. Og så da han kommer hjem, der prøver hun på at forføre ham, som man kan se. Ja, hernede. Igen, der er Jes også en meget ordinær person. Det eneste, vi får vide om ham, det er, at han har stift hår, arbejder på et kontor og læser avis og drikker øl. Og da Maria snakker i søvne og nævner Markus, bliver han meget mistænksom og går direkte i hendes taske. Og det kan jo være, fordi han ikke stoler på hende. Og han gemmer problemerne væk og konfronterer hende, da hun prøver på at forføre. Og som sagt før, der er den her novelle meget lig
Sommer, som vi også har læst i Borgerligt Tusmørke, det er meget minimalistiske værker, og som Simon Fuglund har også brugt før, det er ikke. Jo. Der har han også brugt meget religiøse symboler i Sommer, hvor der blandt andet er æble. Og her er der så en fortolkning, hvor altså Markus evangeliet er en beretning om Jesus liv og død og genopstandelse, og det kunne så fortolkes som Maria og Jesus forhold, hvordan det er ved at krakelere, så det genopstår.